Hej med dig. Hej. Godmorgen. Og det er så aften, nu er det for i aften. For i aften skal vi dø. De unge på ecstasy. Ecstasy. Du kan ikke finde ud af at sige noget. Picasso. Hvad fanden? Du ligner Bambi. På den måde. Hvor kom blenderen hen, da den døde? Ad. Mit ansigt forsvinder. Jon. Se min svedige krop. Ad. Hej mor. Hej mor. Se min finger. Nej, mit ansigt. Skal du dø? Gå længere ned. Længere ned din næb. Ikke opad. Længere ned. Ballon. Ikke opad. Skift billede. Bombe. To hoveder i et. Find det der med en stor ballon, hvor jeg kan lave bowlingkugle. Nej, det er ikke det. Det er ikke det. Det er ikke det. Det er ikke det. To hoveder i et er altid godt. Det er ikke det. Ej, mit øje. Ej, jeg må gå. Bowlingkugle. Tjek lige mit hår, mand. Hej, jeg hedder Vi Morten. cyber. Jeg hedder Peter Pallum. Jeg hedder Markus Jensen. Og vi er mongoler. Ja. Yeah. Morten og Peter. Jeg er en opvokset kineser. Jeg er en opvokset kineser. Vi flyder på vandet. Joller. Joller.